Jeg skal af med en irritation med det samme. Det har ikke noget at gøre med selve klovn og med selve værket. Det har noget med at gøre med den måde, tv-stationen behandler værket på, nemlig at de tager en pointe, inden de sender programmet. Selvfølgelig som sådan en eller anden form for appetitvækker. Men hvor er det irriterende, fordi det ødelægger sådan set det der som overraskelsesmomentet i det. Og så er vi midt i det allerede af de der, ham der blærerøven, som er noget af det mest øretæve indbydende, der findes. Og også det, som jo gør den så utrolig serien, det er, at de sådan set spiller det, de er. Nu siger jeg ikke, at Kasper Christensen er en blærerøv, men han er entertainer først og fremmest. Han er i sit eget miljø, og der sidder Vibeke Windeløv, som er en af landets mest professionelle producerer. Hun spiller sig selv, er i sig selv. Og så sidder jo idémanden der, Frank Wam. Det er det, Vincent! Hvis også Dr. Muller har lukket lunden. Og det er jo ikke uden for mulighedernes grænser. Han kunne sagtens gøre det der. Det vil sige, at de overholder sådan set hele tiden det virkelighedskrav, der er til et sådan spil. For 7-17 badeplukker, helikøjfascister, æselmatører, græshusere, kom! Det er ikke urimeligt at sige, jo, det kunne han egentlig godt. Tintin, doktor! Jeg vil nødse det, men alligevel. Tak. Se, de to der, det er jo interessant, fordi de er jo sådan set det, man kunne sige af Anders Fogh Rasmussens børn. Det er den generation, som måske ikke er særlig begejstret for sådan en bunderøv for skals, men er glade for skattestoppet, og i øvrigt er ligeglade med en hel masse af de moralske værdier, som netop også den her regering har gjort op med. De er i den grad udtryk for tiden. Spiller. Jo, tak skal du have. Hvem skal spille Tintin? Ja, det kan man jo, tror jeg. Okay. Ja. Tænk, jeg skal til Hollywood. Ja. Og så kører det for ham. Det er jo et af hans yndlingsreplikker. Det kører for os. Helt op i det røde felt, det her. Det er som om hele mit liv, det gør sådan her. Puh. Helt vejen. Læg mærke til den replik. Hele mit liv. Det er hele tiden. Hvad er der i det for mig? Pludselig. Det er deres... I virkeligheden er det som... Postulatet er, at de har et stort udblik, at de er den moderne tids mennesker. Og i virkeligheden er de fuldstændig indsnævret omkring deres egne meget, meget små cirkler. I virkeligheden er det en udstilling af småborgerlighed, kunne man sige. Den moderne småborgerlighed, som er farligere end nogen anden småborgerlighed, vi har kendt. Fordi disse mennesker er meget magtfulde, og de tjener en frygtelig masse penge. De er vanvittigt velhavende. De får penge for alt, hvad de rører ved. Du skal møde. Synes du det? Ja, det synes jeg. Bare når man har været enebarn så mange år, så opfatter man sig selv som værende fuldstændig unik, ikke? Og jeg er bange for, at der går sådan lidt af min tro på mig selv. Det er også mærke til det, at han får at vide, at han har en bror. Hvad går der af mig ved, at jeg har en bror, i stedet for at være dybt begejstret for, at jeg har sgu en bror, jeg anede ikke, at jeg havde en. Men hans reaktion er typisk. Jeg er ude med fem piger nede fra Arendal Fitness, sådan fitness-trænerpiger, som er røvlækre. Du siger bare det lyder nu som noget, du har prøvet før. Det lyder ikke som om, dit liv har taget en helt ny drejning. Det er jo også noget væsen i det. Det er udenom sexen. Ikke fordi jeg har noget imod det, men det er i den der regi, at udenom sexen bliver lummer. Fordi de har jo hele tiden de her borgerlige forestillinger om, at de skal være tro over for deres respektive koner og kærester. Gider du ikke gå op og gøre det så? Altså. Og så er der den der evige ægteskabelige surhed, som hun præsterer så vidunderligt. Meget er det jo, fordi der ligger en klar erfaring i hende hele tiden. Han aldrig får det gjort, den her Frank. Det bliver sgu aldrig til noget. Og når han gør noget, gør han det halvt, eller også kan han ikke finde ud af det. Jeg kan ikke finde ud af det. Det er altså mere kompliceret. Alene hendes udtryk er jo guddommeligt. Han kan aldrig finde ud af noget. I virkeligheden er der en dyb disrespekt mellem dem, samtidig med, at der også er kærlighed, fordi det viser hendes blik jo også. Altså, hun kan jo alligevel ikke rigtig stå for ham, men disrespekten mellem dem er meget stor. Og det er jo et eller andet af de her fællesskaber, som man også kan diskutere værdien af. Det er vel også det, dybt set værket diskuterer, det er de der de tosomheder. Ved du hvad, jeg tager lige ud og drikker noget med Kasper. Okay. Jeg kan ikke lade være med at grine. Nogle gange synes jeg, at det, der sker i klovn, er så pinligt, at jeg er nødt til at rejse mig op og gå udenfor. Det sker ret tit, når jeg sidder og ser det. Og så går jeg ind igen og spørger min kone, hvad der nu sket.
Der er jo et udtryk for det der, altså et ord for, hvad de er i de der situationer, og det er blærerøve. Ja. Så kommer bondeangeren allerede i det øjeblik, han slår øjet op. Så er den gal. Og så ved man godt, at nu begynder de her med, at altså, han virker så længere og længere ud. Man ved det på forhånd. Men det er overraskende alligevel hver gang, fordi det hele tiden har variationer. Se, det er det, der irriterer mig. Hvis nu, når TV Zulu skal sende det der, så tager de sådan en klip for at vise en bare røv. Og så er de sikre på, at så hænger folk med. Men det er en krænkelse af værket at vise det, før man ser historien. Jeg synes, de skulle holde op med det. Det sker desværre i alle TV-stationerne efterhånden. Hej. Jamen, jeg er et helt vanvittigt sted. Jamen, jeg har dummet mig. Jeg har den alle for siden af. Ja. Hvad har du sagt til Mia? Jamen, jeg har sagt det over til mig. Altså, men det er 2 timer siden. Altså, sagde du bare i bad. Men jeg er da ikke i bad i 2 timer. Nej, men det er sgu da det. Jeg skal prøve at ringe til dig 1 milliard gange. Altså. Jeg ved ikke, hun er rasende, hvad? Det er så det, de tyr til. Hver gang de er virkelig på røven, så gælder det om at støtte hinanden og lægge en plan, som han siger. De kommer til så at rode sig ud i det mest umulige. Nu vil jeg ikke sige, at jeg kender den situation. Det vil jeg jo ikke tilstå selv under tortur. Men man kender jo det der, at man står i en situation, hvor man så vælger en nødløgn, som ikke er særlig godt gennemtænkt. Og selv hvis den var det, så tager den ene løgn den anden med sig. Det er jo den gamle historie. Og så lyver han til alle sider. Også over for pigen der, har han jo løjet. Hjem. Og så er hun klar over, at der er noget der. Har du en kæreste eller hvad? Ja. Men det har jeg da sagt. Og der lyver han. Det er du da overhovedet ikke sagt. Og læg mærke til, hvordan hun spiller. Hun kommer til at spille på samme måde som Mia. Han bringer faktisk pigerne i samme situation. Det er, jeg ved ikke, om det er bevidst det her, men det er i hvert fald ret genialt. Om det er bevidst eller ubevidst. Så får de samme udtryk over for ham. Selvfølgelig den dyreste bil, man kan forestille sig. Jeg har ikke forstand på biler, men den ser dyr ud. Godt, skyld den. Prøv at høre, det der foregår, det er sådan her, som jeg siger det, og det bliver ikke noget som helst andet. Og er du klar til at lytte? Godt, her er planen. Du har hjulpet mig med den haddockroll. Hele natten har vi tærpet, så blev du træt, sov på sofaen, så stod du op, tager et bad, der ringer Mia. Okay. Det var du ikke kan få fat, hvor du ikke kan få fat i dig. Og bagefter, jeg tager min brunch. Den var stor, og det er derfor klokken, den nu er 9:30. Okay? En hver idiot kan se, at sådan en historie kan man meget hurtigt skyde ned. Der er allerede så mange huller i den, at den vil næsten være umulig at komme igennem med. Har du brugt kondom? Nej. Okay, det er jo dumt, ikke også? Har du vasket dig? Og så kommer det, som bliver skæben, lille træt. Hvad er det, man siger? Det er detaljen, helvede viser sig. Jeg har nogle vådservietter, så må du tage dem, og så må du lige skrubbe dig på pikken, altså. Tag, og så skrubbe dig godt og grundigt på tidsmanden. Den er altså grim, den her. Ja. Men nu redder vi dig. Nu redder vi dig. Rolig, Frank, ikke? Har du givet lidt med munden også? Det er lidt oral. Jeg kan faktisk ikke huske det. For en sikkerheds skyld, så tør du lige have mund med ind i servietter også. Ikke med samme serviet. Du bruger samme serviet. Det er da ulækkert. Det er det. Jeg tænkte ikke lige på det her. Ja, det er jo en af grunden til, at de er meget udmærket har kaldt en klovn. Fordi han er jo en klovn i sådan en situation, at han stikker en vådserviet ind i munden. De er jo begge to nogle klovner, og så foreslår det. Så tyk lidt på servietten. Ja, undskyld, jeg kan ikke lade være med at grine af dem. Hej. Hej. Hvad har du lavet, altså? Jeg faldt i søvn hos Kasper. Vi sidder og øver på min rolle, og så... Det uhyggelige ved ham, det er, at han lyver så overbevisende. Og hvad så tænker du ikke på at ringe og sige, at du sover der, eller hvad? Jamen, det var slet ikke meningen, skat. Jeg lægger mig bare lige på sofaen for at få en lille blunder. 5 minutter. Okay. Bang. Så falder jeg i en dyb søvn. Det er rigtigt. Altså, man er helt slidt op i hovedet, så skal lige lukke øjnene et øjeblik, og så er man væk, ikke?
Ved... Hvorfor ringer du så ikke i morges, altså? Jamen, det kan godt have været, men det er nok... Det er det, jeg siger, at der ligger... Detaljen viser sig jo altid at være der, hvor de falder. Fordi den er jo ikke til at forklare. Jamen, det kan jeg godt forstå. Det er jo det, altså, en moderne verden, altså, hvis man ikke lige med mobiltelefon, hvis man ikke ringer til hinanden inden for 5 minutter, så bliver alle skidende. Ham, der selv er produkt af den moderne verden, han giver nu den moderne verden skylden for, at den moderne verden er, som han selv er med til at gøre den. Arbejde videre, jeg sådan helt, ikke? Ja. Er du okay, Mia? Ja. Godt. Ja, et knus kan man jo altid give. Og så ud af lemmen, så man ikke kommer for langt ud i det her. Han skal jo hele tiden, kommer han væk. Det er en del af Kaspers karakter, at han undviger hele tiden. Han er hele tiden på vej ud af en tangent, ud et andet sted. Jeg er simpelthen så træt, så falder jeg i søvn på sofaen. Jeg vil bare lige sove 5 minutter. Ja, det er da også synd for dig, at du har været nervøs på den måde. Undskyld. Hvad er det, du lugter? Det er, at jeg har proppet en vodserviette i munden, fordi jeg har været ude at knalde udenom. Det er sådan set det eneste, der er at sige der, fordi hvis han ikke kryver til bekendelse nu, så ved vi, at det vil gå virkelig galt. Læg øret mærke til, at han tager øret af den der lampe, der står bagved. Det hele er, som det skal være. Det hele er bare ikke, som det skal være. Det hele er helvede til, når det kommer til stykket. Ja, det var da helt åndssvagt. Jeg går lige op og skifter tøj, så skat. Og hun tror jo ikke et sekund på ham. Også fordi hun har dårlige erfaringer. Ja. Vandlåsen. Hvis du har været sammen med en anden, så er det slut jo. Men det har jeg ikke. Nej. Okay. Godt. Godt. Det er vandlåsen. Jeg tror, jeg siger til hende, så tager vi laden. Ej, Frank, hold nu op. Altså. Om det gør jeg. Nej. Stop. Hun kunne forstå det. Der er ikke den umulige situation, der er så umulig, at man ikke kan lyve sig ud af den. Det er jo hans morale. Og så bliver du en tøsdreng, og så fortæller du, jamen jeg er ikke den eneste, der gjorde det, Kasper også gjorde det, så ryger jeg ud. Læg mærke til igen, at det ikke er på grund af ham, det er ham selv. Hvis du gør det, så rammer det mig. Hans solidaritet går kun på, hvad der er i det for ham selv. Ja, fordi jeg hjælper mig selv, når jeg hjælper dig, ellers ville jeg ikke drømme om at gøre det. Okay, slap nu af, mand, jeg har jo styr på det, ikke? Altså, men jeg har altså også noget andet at tænke på, ikke? Og jeg skal også, jeg har en masse ting i mit liv, jeg skal koncentrere mig. Det er en morsom kommentar, som jeg ved, det har de måske ikke tænkt på, men det har de måske alligevel, at de sidder der på bænken foran den enevældige kongens slot, nu som udtryk for en ny tid, som har de, ikke de samme, men lignende diktatoriske tendenser i sig, bare hvor man kan sige, at den kultur, som de repræsenterer, sådan set er en slags diktatur. Altså, så og også, nu skal jeg møde min bror her i eftermiddag, ikke også? Der er sgu også mange følelser for mig, når vi ved det. Oh, ja. Ja, ikke? Nu må du lige selv lidt også. Jamen, jeg tænker bare hele tiden på det der. Jeg selvfølgelig tænker på det, men jeg vil godt hjem. Det kunne være sjovt en gang at tælle op, hvor mange gange Kasper bruger pronomenet jeg. Bare rulle, det går også over med nu. Det er noget med dårlig samvittighed, det skal du ikke tænke over. Så. Men tag med ind og møde min bror, så kan du møde ham. Han er nok en meget cool fyr. Hvor vi er gået fra. Han har jo så bekendt sig til, at der er et familieskab. Og, du har ikke 2002, vel? Den kan jeg ikke skaffe, desværre. Er det rigtigt? Ja. Den er også god. Men så må vi jo nøjes med 2001'eren jo. Poulignes Montrachet 2001. Couture de Rue fra 2001, vil jeg sige. Det kunne være interessant at finde ud af ved en blindsmagning, om han kan smage forskel på 2001 og 2002. Men det er med i det trendsæt, som han tilhører. Og der kommer så Bormann på et tidspunkt. Og det er jo her, hvor han virkelig afslører sin karakter, kan man sige. Og sin sociale, man kan også sige, sin sociale magtesløshed. Hvor meget, man kan sige, at han er lige så stor fange, som så mange andre er i deres miljø. Han tror det bare ikke selv. Har du set et billede? Nej, jeg aner ikke, hvad han siger. Hej, Bormann. Alene den indledning, det er jo ikke noget, han bryder sig om. Bormann. Hej. Hej. Lars. Jeg hedder Frank. Hej. Kaspers ven. Okay. Nå, dag. Lars. Det er dig, der er min bror? Ja. Nå. Ja. Så mødes vi. Ja, det gør vi. Han er jo ikke sådan lige det, som han har forestillet sig, men der er stadigvæk et håb. Man kan jo forestille sig, at han er et eller andet fancy. Ikke ved noget som helst om dig jo. Jeg sad og gættede på, at du måske var forfatter.
Nej, jeg er VVS'er. Ja. Okay. Ja. Okay. Jeg er ved at lave nogle faldstamme ude på Nørrebro. Nu skal I lige forstå, VVS-mand, det er det med... Med toilet. Og vandlåse. Og håndvask. Og håndvask. Ja, ja. Det er også, har en stor nødvendighed i det daglige, ikke? Det må man sige, altså, ikke? Nå, men altså, jeg har bestilt en flaske Montrachet til jer, så det er ikke 2002. Og det er jo klart, at han vil hellere have en bajer. Og det, der går det jo galt. Hvad er det? Jamen, det er hvidvin, som er... Jamen, fordi jeg drikker normalt ikke vin. Okay. Jeg synes, det er så super. Ja, ja. Det er der nogen, der ikke kan lide. Heller meget hellere have en bajer, ikke? Ja, ja, selvfølgelig. Jeg bliver til lige gå på toilettet. Og der er flugten allerede i gang. Og det kan man næsten sige på forhånd. Altså, det er selvfølgelig... højrøget og sige, at nu tager han flugten. Men man kender jo karakteren. Man ved, at det skal han ikke have noget at gøre med. Det vil han slå ud. Broderskab eller ikke broderskab, det er fuldstændig ligegyldigt. Men Frank, han øjner nu en mulighed for at få ordnet sin vandlås. Så han er jo en praktisk mand samtidig. Og så kan man jo få lavet det sort. En kæmpe hjælp. Fuglebakkevej 15. Fuglebakkevej 15? Ja. Men så, hvad er mine de nærmeste dage her? Du kommer bare. Helt sikkert. Der er utrolig mange, kan man det, ikoner i den her film. En af, om man så må sige, hovedpersonerne i det, hovedingredienserne i det, er mobiltelefonen. De er hele tiden i kontakt med hinanden, og så er de ikke i kontakt med hinanden. Han får ham ud ved at bruge mobiltelefonen, og han skal sgu ikke have noget at gøre med den der bror. Ikke tale om. VVS-mand. Jeg er fucking ikke forvildt med en VVS-mand. Hvad fanden er det for noget, det her? Kræftet med vej til Hollywood, så kommer der sådan en fed idiot ind og fucking smadrer det hele for mig. Ja, han virker da rar. Men er du helt idiot? Skal I se sammen med ham? Skulle I gå på gaden med ham? Skulle det ligesom være offentligt? Han går meget vidt, Kasper, i sin Kasper Christens, går utrolig vidt i den her scene. Der bryder han totalt af med den sympati, man måtte have for ham. Han tager virkelig konsekvensen af, hvad han er for en. Og synes jeg er en af de stærkeste kommentarer, der har været i moderne... aktualitetsdramatik. At det er virkelig et signalement af en tid, der lægger væk på status. Fandt du ud af, jeg havde en bror, jeg ikke kendte til? Mm. Han er simpelthen så uærlig, Kasper. Ja. Det er han. Ja, lidt er han. Han prøver at afbøde det der. Lidt er han. Han er lidt uærlig, fordi han er selv uærlig. Så prøver han sådan at få afdæmpet udtrykket uærlig. Fordi han ikke gider at snakke med sin bror, så behøver han da ikke udtale. Han er undelig at koble de to ting. Det er jo nu slet. Det kan vi da godt skære. Hvad sker der, skære? Og det må være en lærer for alle os mandfolk. Man skal ikke knuppe sig dernede med en vådserviet. Ikke hvis man er på vej ud i noget meget farligt. Hvad har jeg? Du har sådan nogle knubber. Hvad er det for noget? Jeg tror ikke, det er noget. Hvad? Jeg tror ikke, det er noget. Det var da ulækkert. Det må vi lige gå op til lægen med, så. Man tænker jo straks på, at han har fået en kønssygdom af en eller anden art. Og det vil jo være en stærk pointe, men det er jo ikke det, der er ideen i det. Ideen er jo, at den ene løgn fører den anden med sig. At der kan man godt gå dramatisk set lidt mildere til værks, hvilket jo også er tilfældet her. Det er det der med at knuppe sig på det forkerte sted, på det forkerte tidspunkt, efter man har været det forkerte sted. Det er sådan set det, det handler om. Og det er det, så lægen kan gøre. Så sker der noget meget morsomt. Ja, du har kommet ind for. Jeg går bare med. Jamen, jeg går bare med. Ja, det er jo også en del af et tidsopfattelse, at ejendomskabet er fuldt. Vi siger, at vi er ikke hinanden. Det har sådan været den klassiske opfattelse i modernismen. Men i den her postmodernisme, hvor man kan sige, at reaktionen slår fuldt igennem, så er man faktisk hinanden. Man har ejerskab på hinanden. Man går med ind, når man skal kigge sit tissemanden. Så går konen sgu med. Ja. Okay. Ja. Okay. Det er morsomt, at plakaten bagved siger, at det olympiske menneske. Han er vel alt andet end det olympiske menneske. Især i den situation. Og
hun sidder parat. Det ligner umiskendeligt min lille datters røde numse, når min kæreste har været meget flittig med sådan et par vådservietter, ikke? Ja, det er faktisk meget sjovt, fordi jeg har da brugt en vådserviet. Til at vaske dig på glans? Ja! Har du vasket tismand med en vådserviet? Ja, det gjorde jeg i går. Det er ikke en god idé. Nej, jamen det kan jeg. Var han lettet. Og da han på vej ud af planken... Kasper der. Så prøver vi lige at vaske os med vådservietter på et tidspunkt. For at komme lidt videre. Så synes jeg ikke, at vi skal gøre mere ud af det. Det er væk om et par dage. Godt. Okay. Det er hyggeligt at se dig igen. Jamen i lige måde, og dejligt at se dig igen. Hvad med dig? Hvor går det? Jeg tror, jeg har et glad fritag. Jeg sagde det jo til dig. En uge, 8 dage, så er du klar igen. Ja, men du har ret. Ja, selvfølgelig har du ret. Det går bedre. Bag den ryg, der måtte jeg jo ringe til både Kindberg og... Hjortshøjen og Karøy og drengene der, lige siger, vi har altså en SOS, hvis Frank knækker, ikke? Så... Man siger, det gode det er sgu, at jeg bliver meget... Man aner sådan nedenunder det, den næsten mafiosiske styrke, der ligger i sådan en karakter som Frank, at vi er en kreds, der godt ved, hvordan vi skal klare dig, hvis du brækker sammen, så bliver du smidt ud, ikke? Det er lige det. Har du fortalt det? Ja, det har jeg. Tillykke. Man kunne godt bruge en hel afhandling på de to kvinder, som begge to er selvfølgelig lidt mere i baggrunden end de to drenge, som er klovnene, eller er klovn. Men de to kvinder er jo fabelagtige studier, også i en mennesketype, som har udviklet sig i det moderne samfund. Iben benhård, hård som beton simpelthen, og krævende på enhver måde, og lige så egoistisk som Frank. Derfor har de selvfølgelig også fundet hinanden i det her fællesskab. Jeg har fået en ny negledame. Men jeg synes, du skal prøve det også, fordi at ens egne bliver så slidte. Og tænker også, du står jo også med fingrene nede i dit te der, og sådan noget med støv op under og alting. Ikke? Men skat, sådan en tur giver jeg dig. Hvad siger du? Ja, det gør jeg. Der skal der nusses lidt om mig, skatter. Tak for det. Efterhånden, som man har set serien og alle dens enkelte afsnit, så er man jo klar over, at hvert eneste træk har betydning. Og der kommer så opgørets time. Det var hyggeligt sidst. Hvad laver du her, Lars? Skal du ikke ordne den vandlås, du snakker? Nu sker der noget. Jeg vil gerne understrege, at jeg er imod vold af enhver art. Jeg hader vold. Men det, der sker her, det går jeg fuldt ind for. Der er faktisk ikke noget andet at gøre, end at stikke ham ind på skrinet. Lillemor. Hvorfor noget? Hvad siger man? Høj, jeg har aldrig set dig før. Ja, der kunne man med blinkende skrift sige fornægtelsen. Ja, det ville jeg fandme også have gjort. Nej da! Nej, men hvad laver du, menneske? Oh. Er du da fuldstændig vanvittig, skatter? Oh. Nej, skatter! Puh, nej. Du skal kigge opad. Hvorfor kom han her? Jamen, jeg kom til at hyre ham. Han var VVS-mand. Kom ind. Find os. Jamen, vi har sådan... Det er meget, meget dygtigt spil også, og det er meget stærkt, fordi det er så realistisk i virkeligheden. Og så den benhårde Vibeke Windeløv, som spiller den benhårde producent her, der er ikke noget at handle om. Og hvad gør du så? Kommer op i et eller andet åndssvagt slagsmål, eller hvad er det? Han kan jo ikke fortælle, hvad det er, der er sket, så det er jo et eller andet vanvittigt slagsmål. Farvel og tak, de her. Og bliv dog voksne. Og det krav, hun stiller der, det lader sig ikke gøre, fordi de er voksne. Og det er simpelthen det, der er, om jeg så må sige, konklusionen. Og derfor er det en meget stærk politisk serie, som man kan blive virkelig angst over. Og efterspillet er jo så sådan, som man næsten kan sige sig selv. God dag, og tak for sidst. God dag. Jeg skal lave sådan en fransk manikyre. Fransk manikyre, ja. Hej, Frank. Ja. Tak for sidst. Kender I hinanden, eller? Nej. Nej. Skal vi gå ind og få ordnet neglene? Ja. Ja. Du kan lige komme med mig. Se. Der er en parallelitet i to scener. Hun kunne lige så godt gå hen og stikke ham ind på skrinet. Tilbage er der jo kun, som han også gør, at tage sig i tissemanden. Hvor skal man ellers holde sig? Andet end at fortsætte de liv, som de lever. Og det kan jo godt gøre beskueren deprimeret, samtidig med, at gråden jo stikker ind i halsen af grinen.